Hvorfor er du så glad for at optage det? Det ved jeg ikke. Det er sådan noget sjovt, når jeg er begyndt på. Så nu optager vi. Så kører den herfra. Og det bliver bare super godt. Jeg skal nok lige gøre webcam lidt mindre. Det ved jeg faktisk ikke. Jeg ændrer det og så ser vi hvad der sker. Fordi så Tillykke med din goalboarder. Hvad? Fætter fuck. Jeg sagde tillykke med din goalboarder. Nå, ja okay. Jamen jeg får plat næste gang jo. Ja, desværre. Hvad? Du er blevet kavet, du har selv sagt det. Ja. Okay. Jeg skal skrive en stil til på mandag. Fedt. Om hvad? Det er sådan en kronik. Cool. Nej. Med det. Nej. Okay. Fedt. Det er fucking nederen. Jamen så må du bare lære at der er lektier i skolen. Hej. The Big Swan. Svane. Svær. Hey, vi spiller mod Vane. Blech. Hey, hvem fanden er den nye support i Gambit? Det ved jeg ikke. Jeg kan godt lide de der masteries på den der Leona der. Er hun helt bollet i hovedet eller noget? Det ved jeg ikke. Det er bare sådan, hey, Ghost er sjovt. Nå, hvad? Hun er Ghost? Ja. Det giver da ikke mening. Nej, netop. Det er sådan, altså Ghost er sjovt. Det er ikke ret effektivt, men det er sjovt. Okay, vi kører sådan der, super. Fuck, du pus. Hvad mener du? Ikke engang nogen dørens ring. Hvad skal vi bruge det til? Skade. Okay, så jeg skal lige sådan, okay, edit scene, og så gør vi den der mindre. Se, jeg er grøn. Stiller den der, så kan folk også se mit minimap. Jeg er grøn. Så er du grøn? Du er grøn Ezreal. Jeg er rød Syra. Så kan du køre grøn Ezreal build. Så kører jeg rød Syra build. 2 sekunder, jeg finder lige nogle grønne Så items. røde items. Okay, der er Miracle Scimitar. Jeg skal have Der er Phantom Warmox Lance og armor. Bloodthirster. Der er Spirit Visage. Soft Your Court. Hallo. Og grønne boots. Jeg har allerede et helt build. Things aren't always what they seem. Hvad har du for et build, sagde du? Jeg har allerede et grønt build. Bestående af hvad? Boots of Swiftness, Source Your Called. Hvad fanden var den? Revolver. Zephyr. Spirit Visage, Warmox. Ej, du skal da ikke have Warmox, du skal da have Sunfire. Den er Den er flot. grøn. Sunfire er ikke grøn. I'm not yours, you are mine. How are my bitches doing today? Ask it at yourself. The forest told Hvad der gik der af? You guys are so... Hvad skal vi kalde dem? Hvem? Hvad? King of Bitches. You guys are so Saint Nikolai. Det er julemanden. Synes du godt det? venture. Deres hold, ikke? I'm bitches slayer. Bitches. Bitches. De har Vane Such a sammen med busy Ultra. world. Vi diver der kom. Som en poker. Hvad siger du? De har Vane sammen med Ultra. Vi diver der kom. Sammen med en poker. Skyd Vane. Så skal hun lige range. Hun skal mere i range. Ej, du Okay. fik smæk jo. Hun er for real jo. Den der Leona der, ikke? Hun er balls. Come closer. Vane vandt traden. Det er flot. Har du ikke lifesteal i Quince? Jo. Så er det jo heller ikke noget problem. Nej, men hun vandt Just traden før. take careful steps. Nu gav du hende 5 guld. Jo, hvad så? Det er jo ingenting, altså. Jo, hvis hun gør det 100 gange, så er det 500 guld. Wait until my seeds take root. Den er gang fanger. Ja, jeg vil selvfølgelig lægge en skid op. Jeg har bug, så jeg har barrier-ikon der, hvor den skal vise slow-ikon.
Nå, vores Rise han fik vist nok et kill, det er meget okay. Jeg ramte Leona i hovedet. Det er meget cool. Wait Ja. until my Så har jeg ramt et skillshot det her game. Det var meget cool. Okay, så de havde en ward, og den vælger de at sætte der. Men de havde et ward. Ja, og det var sådan en kort en, så den er sådan slut lige om lidt. careful steps. Det er der, hvor du sagde, hun havde bow. Ja, Se, jeg ramte ikke med skillshot. Vidste du godt, jeg ikke kan finde ud af at ramme skillshots? Ja. Overhovedet. det har du sagt. Ja. The forest holds many. Du sagde selv, hvor lort til skillshots, og det første du picker er Syra. Purge Hvad? with Jeg er god med skillshots. Nej, vent. Nej, det er ikke mig. a promising garden. Jeg har allerede misset sådan 4 minions i det her spil. Hvis ikke mere. Det er sjovt det her, fordi jeg sidder bare sådan og vinker hele tiden. Og så er det bare sådan, hey, uden hænder. Venture off the Men Jeg ved det ikke, fordi du kan ikke se endnu. Da. Se det der barrier-ikon der. Det er altså lidt luksus. come close. aner ikke, hvad du snakker Giv om. mig så helt derop. Jeg vil bare gerne løbe 6 og smide en uld i hovedet på hende og burst hende. So much more to see. Ja. Men der er også nogle mennesker, der godt kan lide kartoffelsalat jo. Er det sådan direkte koks, du er ude i? Det er sådan, jeg altid er. Du skal have de der last hits der. Prøv at se. Du mister så mange. Ej, nej. Ej, det var flot. Sygt min pik. Så videoen igennem, jeg ikke misser mere end 5. Ej, så stopper hun. Så, 10 guld til hende. Jeg har givet hende rigtig meget guld efterhånden. Hun har mistet guld på det. Hvad? Hun mistede 3 last hits eller Hvis sådan hun noget. 3? Busy world. Lol. Hun har jo det største creep wave. De stod bare og smadrede vores creeps. An ally has been slain. Men hun fik jo 5 guld fra dit. Ja. Skal jeg prøve at pushe igen? Ja, du skal nok give lidt igen, ja. Bare sådan lidt. En smule, ikke? Okay, bare tag mine minions. Hallo, jeg tager ikke dine minions. Det er 2-1. Such a God. busy world. Jeg lægger pressure. Apply pressure. Jeg tror, jeg vandt det der trade der. Just a Basic home. attack. Jeg elsker bare der med. Vi har spillet virkelig dårligt Asheville, fordi normalt, når jeg spiller mod en Asheville, og jeg er vane, ikke? Så er Asheville meget aggressiv. Det kan jeg bare ikke finde ud af. Det skal du være. Bare, jamen, det kan jeg ikke finde ud af som Asheville. Things aren't always what they seem. Du, Leona. An ally has been slain. The harvest is upon us. Ja, man, jeg fik hende. Jeg flasher lige for at være på Lost Safe Side med hende Vane. Ally has been slain. Også fordi jeg brugte min E på at lave skade, som jeg føler er virkelig smart. Det er sådan noget man gør i Diamond. Bruger man lige E for at få noget ekstra skade. Du er jo ikke diamond, du er jo sølv. Jeg er hemmelig Diamond. Hemmelig diamond. The forest holds many surprises. Prøv at se der, det er rigtig sjovt. Det er rigtig sjovt. Whee! Ej, hvad er det? Ja, hvad er det? Damages. Ingen skade. Hvorfor kan hun se dem? Sådan, ja. Kom tæt på, så kan du se dem ved en. Come Tæt på. closer. Må du gerne. Jeg backer lige. Min gamle harddisk lød ligesom en kompressor i et godt øjeblik. Det er fedt. Det er bare super fedt. Sådan og så stopper den. Jeg har jo råd til sådan en sidestone, men gider jeg købe en? Det er jo overrated. So much more to see. Damagagag. Den giver damagag. Hvad laver du? Brutalizer? Det er OP. Ej, nu holder du. Du bare glæder dig til at se mit perfekte visualbillede. Jeg håber, du køber Yomus. Nej, Jeg ved ikke engang. det er en del af min plan jeg håber for bare, du 40% sælger cooler den dogs. igen, og så får noget bedre, fordi det er lort, det der. Nej, det er ikke. Du forstår det ikke. Det er så meget ude af din rækkevidde. Min rækkevidde, simpelthen. Ja. Range, du ved. Har jeg fanget vægen? Careful steps. Du har. Ham den store arm.
Jeg har fået pentakill med det her billede. Jeg har R. Fordi man siger ikke ulti, man Stop siger den der. R. Sea garden. Ha, bitch! An Get ally Det var enten det eller ult. Jeg vidste ikke helt, hvad det Det var ret hvad var sjovt. mest worth. Jeg tror, at det jeg gjorde var bedst. Kom nu. Okay, fint. things aren't Fint. always what they seem. Nu står jeg her og fucker på Prøv en. at se, prøv at se. Så tænker de, ej, den der, Ej, en irriterende, blomst. hva'? Den må jeg rulle ind i. Puha, det var træls. Venture off the beaten path. What is this? No, please, what are you doing? Det er hele på grund af, at jeg har brutalizer. Said you can't be what? Such a busy Bye. world. Why is on the way? Der er ikke nogen vej, du kan bare gå din vej igen. Hej hej. Der er ikke nogen vej, du kan godt gå din vej. For the gankvej. Der er ikke nogen vej, du kan godt gå din vej igen. Oh god. Ah. Jeg kalder det push-effekten. Gør, Hvad? at du ikke får nogen last hits. Yes, Aatrox have 5 ganks. 5 gang. Men så er det da meget flot, at han overlevede så mange af dem. Nej, han har dem. Det er ligesom sådan en klippekort. De er mente. Hvem er det, de har jungle? Det er Aatrox. Okay. The forest holds Den many der Lone der, hun har kun almindelige wards at gøre. Det har hun. Så tror jeg nok, lige vi fjerner den der lille skiderik ward, de har derude. Du passer lige på at gøre. Nej. careful steps. Jo. Se, det var det, jeg mente med, at du skulle passe på. Det gør jeg ikke. Nej. Jeg bruger lige den her, bare for at vise, at jeg har den. Ej, det er bare træls, det der. Du kan godt klare, at du dør nu, ikke? Nej, jeg er klar. Ej, så holder vi. Stop så. Så skal vi kigge, om hun fik begge to. Det gør hun ikke. Fik dem, begge to. Hvad? Hun fik ikke begge kills. Enemy killing spree. Hvorfor passer du Det var... ikke på? Nej. Shut down. Ja, det var worth. Eller noget. Hvad? Hvordan var det worth? Ja, vi fik top bund. Why, set? Vi fik jo ikke bund på det, vi havde bund på det. Ja, men... Just a harmless Jeg ved ikke. flower. De fik Drake på det. Men det er ikke sikkert, de er færdige, er de? Nej. Nej. Nu er de i hvert fald færdige. Jeg var lige ved at stoppe et back. Ja, du var lige ved at stoppe et back. Det er Okay, jo så bye. heller ikke godt nok, vel? Wait until my seeds take Nup, nup, root. nup, nup. Du kommer bare med alle de der fakta der, som bare overhovedet ikke er godt nok. Jeg lægger Pas nu den her video på. YouTube. Nej, Se- jeg vil ej. se Og så YouTube, dør har jeg. sådan en Darth Vader ur. Det er mega badass. What the waiter ur. Ja, det kommer du til at se, når du ser videoen. Careful Men steps. jeg ser ikke videoen. Jo. Alle vil se videoen. Alle vil se Tak. Ja, flere af mine creeps. Ja, dem alle sammen. Du kan eventuelt kalde videoen Yannick Samons creeps. Jeg får dem alle sammen. Lund. Nej, du tager Hvor dem. er det fedt. Nå ja, tager dem. Sorry. Det er fordi, jeg gider ikke slås om creeps. Hvis der er en, der prøver at tage mine creeps, så tager han dem mig. Fint. Lone, Jeg alt. skal ikke koncentrere mig om at tage dem. Du er kedelig at spille sammen med. Der sker ikke så meget. Nej, men det er fordi, jeg kan ikke få spillet Ashfield, så det er svært at lave plays. Hvorfor valgte du så Ezreal? Det er fordi, at for sådan et år siden, eller sådan noget, ikke? Så spiller jeg Ashfield. Så fik jeg pentakill. Ja. Jeg rammer lige ikke. Ah, Aren't always så what they sidder seem. den der, hvor den skal være, du. Blomster. Sæt den længere op. Soon. Blomster. Nå, Hvad med du et tror ward? dem nok, var. Så er de bange. Nu er du bange. Men vi skal længere ind. Promising. Ja, derfra kan han hoppe ud på mig og dræbe mig. Så er det godt, jeg ser ham lige før jeg dør. Ja. An ally has been slain. Hey! Han er Der der. sker noget derovre. Han er der. Se. Come closer. 3, 2, 1. Ah, det er ikke noget. Enemy killing spree.
The forest holds many surprises. Hej Vane, skal vi lege exhaust? Impure fools. An enemy has been took the life from them. Det er jo bare super fedt, så. Netta, fuck you! Nøglerløje. Hvad er hun? Hun er AP. Okay, vi skal passe lidt på. Lidt? Nej, bare lidt. Så der er ikke nok fange. Jeg giver bare op. Du tager spyd, og så dør du. Ja. Men det bliver sjovt. Men det bliver sjovt. The important part. Se, det er det, der er mange, der undervurderer ved League of Legends. Det er, at man skal huske at købe Oracles Elixir. Og den skal man købe rigtig, rigtig tidligt i spillet. Gerne inden 15 minutter. Fordi at der er rigtig mange mennesker, der tænker, hey, Oracle, det er sådan en late game ting, man køber ved 30 minutter. Og så køber de den ikke før 30, og så kan man gå og fjerne alle deres ward indtil da. Og bortset fra, så når de finder ud af... De har ødelagt Oracle. Hvad? Oracle er ødelagt. Ja, nu er den broken. Nu er den mega OP. Nej, det var... Promising garden. Hvad mener du? Dengang, da man mistede det, da man døde. Bedste. Det er længe siden. Det savner jeg. Ja, det gør Jeg har ikke også. købt en Oracle siden. An ally has been Ærlig snak. Det er ret skidt. Det burde du have gjort. Venture off the beaten Okay, det er faktisk løgn. Når jeg spiller AD Carry, jeg har flere penge, end jeg kunne bruge. Det er også bare dumt, jo. Nej, en Nidder Trap. Nåede hun at se, at jeg også var her? Og det ved jeg ikke. Hold da kæft, det var halvdelen af mit liv. Jeg tror bare, jeg smutter igen. Tag lige den Jeg kan ned og dræbe Nidder Trap med med mig. fordi jeg har taget rød buff. Hvordan går det? Top. Det går ikke så godt. Det er bare sådan en camp. Lille... Det er Camp Aatrox. De er på Roskilde deroppe. Det er et rent Roskilde. Du er level 9, jeg er også level 9. Det er bare godt så. Og hvad har vi heroppe? Ikke så meget. Nu kommer Nidalee og ganger mig. Hej Nidalee, du ganger mig. Jeg tog en spyd. Det kan jeg se. Det var så det liv. Jeg kommer ned og slår hende ihjel. Gør så. Vent lidt, pas på. Ja, jeg havde heller ikke ramt den. Jeg kommer fra siden og slår hende ihjel. Jeg har 2 spyd. Ja, men jeg går ud og slår hende ihjel nu. Prøv at se. Hej, Nidalee. Hvad så? Jeg kan ikke se noget. Se, jeg fik en ghost. Ghost? En flash. Jeg tror hun flashede. Det ligner hun ghostede. Ej, så holder vi Nidalee. So much more to see. Det var sådan, vi fyrer spyd herhen ved siden af minionsene, for så rammer vi dem. Jeg har blodtørster. Har du blodtørster, eller har du råd til blodtørster? Jeg har råd til de der traps der. For at komme af med dem. De skader faktisk godt, kan mig. De skader sådan... Things aren't always what they seem. Se, det gode ved de her traps... Nu skal jeg bare enten have blå hånd eller Last Whisper. Det er sådan lidt, hvad jeg føler for. Se, det gode ved de her traps, det er, hvis der er Nidalee, ikke? Så du stiller her bag et turret, så sætter du 2 planter foran dig. Så hvis hun kommer og kaster spyd, så er du recallet. Super smart. Take careful Rammer spydene. Om de rammer planter? Ja, det er ikke fordi planter ikke kan tage spyd. Ja, okay, jeg tror bare, at Det er selvfølgelig sjovt det med barrier. Der er sådan en de barrier ikke overalt. vegetar. Things aren't always what they seem. Barrier. Det skal du se efter gamet, når jeg har uploadet den her. Det bliver sjovt. Jeg viser alt muligt lort til kameraet. Det kan jeg. Så kan man se på. Just a harmless flower. Og jeg har ikke ulti. Ej, jeg bliver større, jeg bliver ramt af sunlight. Ja, Lol. Det der passive. Nej, hvad hedder det? secret. Secret shit. Jeg mener også, din planter for attack speed, hvis du bliver ramt af det. Venture off the beaten path. Has destroyed a turret. Vi kan godt gå, hvis det er jo. Vi har bare ikke rigtig så hård en engage. Jeg har mega hårdt engage. Se. Se.
Det var ikke ret godt. Nej, Has been destroyed. Hvorfor kan Nidalee tage os Such a busy world. dernede? Hvorfor kan vores vej ikke ind ved Nidalee? det er fordi, Det er fordi Vej hedder spyd. Vej spiser spyd til frokost. Morgenmad. Nej, nej, hvad er klokken? Ja, Nidalee kommer herop af klokken. Klokken er 15, så... Så en eftermiddagssnack. Eftermiddagssnack, ja. Forest holds many surprises. De køber ingen wards, eller også så køber de masser, og så sætter de bare ikke nogen af dem. Leona har sådan en stenting, så... Det er jo ikke plat, du spiller på nu, du spiller normal games. Ja. Nu tjekker jeg lige, hvad jeg spiller med, faktisk. Jeg spiller med... Nej, det var gold. Er de gold? Jeg er ikke gold, det kan ikke passe. Nej, jeg trækker dig jo op, fordi dit niveau er så lavt. Faktisk ikke også. Så har jeg flere, eller jeg har 100 flere wins, end jeg har loses i normal. Mhm. Jeg har 60. Come closer. Eller omkring 100, jeg ved ikke. Der kommer sådan en Atrox og boller i Ja, det gør der. Nej, der kommer en Atrox derovre. Han kommer ikke og boller os. Han kommer bare derovre. Prøv at se. Vores vibe raper. Busy world. Okay, hvad var det? Hvad var det? Jeg fik Vayne i hovedet. Men noget der ligner et spyd, det er det ikke. Det er et mystisk skud. Ej, det var også træls. Jeg backer lige, og så kommer op og smadrer dem. Ja. Den der rise der, ikke? Er han lort eller hvad? Nej, det er bare sådan en leder spyd. Surprises. Se her, Nidalee, hun kaster gang til at spyde her. Se. 3. Der kommer overhovedet ikke noget spyd. Kom, hvor bliver det af? Kom, kaster ikke noget spyd. Hvad skal du for det? Come Gang 10 kan man ikke bruge så meget for derovre, Jannik. mit okkel, det lød ud. Det er... Har du overhovedet noget at fjerne Se, et der kom ward? spydet. Har du noget at fjerne et ward med din oracle? Hvad? Har du noget at fjerne et ward? Nej, so much more to see. jeg konkluderede bare, at de ikke wardede. Så har de sat 2 wards siden da. Just wait. Take careful steps. An ally has been slain. Det er bisk, det der. Bare løb hen og ignite mig, så jeg ikke gør en skid. Enemy double kill. Han ser episk ud. An ally has been slain. Så er det nu, der er pentakill, ikke? Nej, der var spyd i hovedet, som jeg kunne have flashet, hvis nu jeg tænkte mig om. Has been destroyed. Åbenbart. Hvad? Stupid buy, det siger Rice. Venture off the beaten Hvad gjorde hun? Det ved jeg ikke. Ultet Det er også Warwick. svært, hvad hun ikke gjorde, som der gør hende dum. Altså, hun er 0,5. Det er ikke, fordi hun klarer det super godt. Det er heller ikke, fordi jeg klarer det super godt, kan man sige. Hun er silver 2. Just a Rise er harmless bronze. flower. Nej! Jo, Jeg lever. han er bronze 1. Nej, det skal ikke lige, fordi der er bronze. Du er selv bronze. Nej, du er sølv. Præcis. My prey thinks it's Så det er, so at man skal clever. stille sig ind i midten, så man kan tanke sig ens blandt den stadig skader. Jeg kunne have flashet det spyd. Hvis bare jeg ikke havde den Dota-mentalitet, jeg har fået. Promising garden. Hvad er det for en Dota-mentalitet, du snakker om? Når man er carry, kan man være ligeglad med alt. Virkelig? Nej, Hvad? helt. What is Det forstår jeg heller ikke, men Hvem er surrender det? sådan en, hvor Oh, Det man ikke engang er særlig meget bagud. Bronze. vi er måske lidt bagud, ikke? Fandme ikke så meget, Det at er vi skal fandme ikke surrender. meget. just a harmless flower. Har jeg lag? Nej, ikke. Det føltes bare sådan. Jeg tror, der fikset dit lag. Jamen, det troede jeg nemlig også. Venture off the beaten path. Det er sådan fake lag. Det er sådan, har jeg lag? Nej, det har jeg ikke. Jeg lader som om jeg er lag, men jeg er ikke lag i virkeligheden. Se. De går på Du er den glad for store, så creeps? du kan godt tage de små. Ja, du kan tage de små. Du kan ikke tage den store. De har ligesom min ward her. Hvad får jeg ud af det? Jeg har ikke nogen oracle An længere. ally has been Jeg gider ikke købe en slain. ny, fordi så stopper de bare med An sin ally boss has i been 4 minutter. slain. Good job, idiots! Han er Surprises. han er bronze. Rice. Han er bronze.
Når man skriver caps efter sådan noget der, så er man bronze. Enemy killing spree. På den lyse side, ikke? Jeg tør faktisk ikke engang tage tårnet, gør det? Wait Hvad? until my seeds take root. Nu bliver han mad. Nu skal man ikke skrive til en bronzeplayer, så bliver de endnu mere mad. Snap! Kommer bare der. Soil. Er du klar på hvad hedder det? Er du klar på stilen? Han skriver en stil til mig lige lidt. Ja. Jeg får sådan en stil om. Med flere stærfejl end nogensinde. Bronze, Ja, okay, det var så den længste and stil, han har what? skrevet i hans liv. Bronze and you tell us we're shit. Take careful steps. Bronze and yellow. Black and yellow. Jeg skider på, at det der spyd fløj gennem et minion. Yellow life 3 So confirmed. much more to see. Yellow? Okay, Jeg er ikke- I go farming. Hva? Det var måske også en idé med 70 farm. This Such a rise. busy world. Okay. Nu skal Morten bestemme sig, hvad han vil have af items. Om han vil have Iceborne, eller om han vil have... Things Hvad aren't fanden hedder den? Det gider han ikke have. Han vil have Static Triforce. Hvad? Morten, han vil have Triforce. Vil jeg det? Ja, Det passer ikke rigtig sammen med, at jeg vil bygge en Black Cleaver. nej. Men der er ikke noget, der passer sammen med, at du vil bygge en Black Cleaver. Jo. Iceborne Gauntlet. Jeg går bot. Der er ikke andre, der gider at clear det, så gør jeg. Okay, jeg smækker lige et ult op midt først, så. a promising garden. Jeg vil have 2 ult. Okay, plat place. Hvorfor er der ikke nogen, der flytter op? Altså, Der var ikke nogen, der kunne flytte op. Vi har ingen med noget. plat place. Okay, vi har vores veje med den nok op. Du kunne bare spille en champion, der giver noget skade og er let at styre. Du kan ikke finde ud af lortet. Hvem er skrevet til Jeg mig? giver masser af skade. Øleren er skrevet til mig. Jeg styrer den også helt fint. Jeg står bare bag jer, hvor jeg skal stå. De har dybsøst lige taget Baron. Har de det? Jeg ved ikke hvordan, fordi de ikke... Lol, Ja, Lol, jeg de har stød sådan der. lavet nogle stykker. Hvad er det nu, Wehrmacht betyder? Hvad betyder det? Attacking the Nidalee. Pew! Jeg pressed. Ally has been slain. Se, jeg er herude. Things aren't always what they seem. Ha! Get caught in shit. Nej, Minion, du vil ikke den her vej. Minion, hvad laver du? The forest holds many Okay, surprises. så 7-4 Warwick. Aatrox er 6-2. Ej, det handler Nidalee mest om er den der 6-1. Ryze, ikke er noget farm. Ryze han har mindre farm end dig næsten. Ja. Alligevel ikke, men det føles sådan, når man Ja. har været på lane med dig. Jeg har også kills. Jeg har 2 kills. Jeg har 4, og så er jeg lige død engang. An enemy has been slain. An ally has been slain. Igen? Ja, Careful steps. An enemy has been slain. sådan Ryze. Du kører med klatten. Ej, det er også træls. Det værste er, han healer lige så meget, som han er i HP. Hvad? Han healer lige så meget, som han er i HP. Han healer lige så meget, som han er rage. Nidalee er så feelet, at jeg kan ikke. Selvfølgelig kan du ikke. Så jeg har Twitch. Du er jo ikke god nok til at carry, altså. Det er jeg bare ikke. Jeg ved ikke, hvad jeg gider at købe. Jeg vil have et Quicksilver Sash. Jeg altså... Bare get
Locket. Plus. Fordi den gider jeg ikke købe. Jeg køber noget Magic Pen. Wait until my seeds take root. Blablabla. Jeg føler lige meget, hvor fanden jeg prøver at gå hen for at få noget farm, så jeg håber ikke den der. Det er meget cool. Det er ikke særlig cool. Det er meget cool. Promising. Prøv at se her, prøv at se her, prøv at se. Det var smart. Hvor mange stacks her? 260, det er ikke en skid. Venture off the beaten path. Læg planter ud i siden, så man kan se, om ens modstandere er nær. Such a busy world. Se, det er smart. Det forstår jeg ikke. Plant a seed. There's 30 sekunder. If champion step on the seed, it will be destroyed, but they will be revealed for 2 sekunder. Okay, 2 sekunder. Hvad er ud over det? So much more to see. Læser du? Ja. Take careful steps. Come closer. Jeg skulle lige nå max range, ikke? Fedt. Spag. Lol. Nej, ikke igen! Filthy ignites! An enemy is unstoppable. Shut down. Han er ikke passiv. Lort ignite. Hvad? Han er ikke passiv. Ej, fuck nu Det af. får du ikke så meget ud af. Jeg fik Vayne's flash. Det er sådan, lige som jeg hoppede, så jeg var ikke. Bitches. Bitches. Jeg surrender aldrig. Hey, hun døde. You are... Hey, Rise of Playstar. Ja. Oh, right, thanks. Jeg føler lidt, at... Ikke det er mig, men jeg føler lidt, at vi spillede sammen med 3 bots. Venture off the beaten path. No problem, pumpkin. Gigi whoop whoop. Jeg føler lidt, at jeg spiller sammen med 3 bots. Det gør du også. Det er virkelig, altså, men det kommer du til, hvis du vil op i elo, altså. Det her, det er normal game. Vil du... Ja, men jeg prøver bare... Thank you for carrying me. Jeg prøver bare at forklare dig, at hvis du vil have noget elo, så skal du Så spiller jeg Twitch, så går jeg 20-0. Hvad? Så spiller jeg Twitch og går 20-0. Nej, det er ikke godt nok. Jo, det plejer virkelig fint. Nej, men det er ikke godt nok. Du skal gøre ting. Du skal ikke bare gå 20-0. Du skal gå 20-0 og have 6 towers på enemy, når de ikke har nogen af vores. Du skal gå 20-0 med Twitch, og så skal du have 6 towers, og du skal have Dragon 4 gange, og så skal du have Baron clear for ward, så du kan gå hen på den. Det er ikke nok bare at have 2 kills. Op til Sol 1 har det været. Jeg forstår det ikke. Jeg stopper den der optagelse, og så lægger jeg det på YouTube.